initiativ, hvor man udvælger en del af befolkningen, der ligesom bliver repræsentativ for hele befolkningen, og de så skifter. Og det er måske det mest udviklede koncept til ligesom at bedrive direkte demokrati i praksis, men det er en dyr affære. Og jeg tænker, at vi skal finde økonomi til det selv, indtil staten gider at overtage. Men det vil altså være en magtfaktor, der virkelig kan afsløre uoverensstemmelse mellem befolkning og magthaverne. Og så vil jeg også vise, det her rent, mange siger, det kan ikke fungere, det kan ikke lade sig gøre. Vi skal vise, at det kan lade sig gøre. Vi kan i fremtiden, så kan vi jo selvfølgelig give, ved et overskud, økonomisk overskud, så kan vi give donationer til demokratiske formål og initiativer. Så skal vi udvikle og kortlægge demokratiske værktøjer, så de kan implementeres i den moderne demokratiske stat og relevante organisationer og institutioner. Og selvfølgelig skal vi i fællesskab beslutte de strategier og definere de succeskriterier for processen mod et demokratisk folkestyre. Og endelig, som jeg allerede har nævnt, men som jeg vil understrege, det er, at da vi advokerer for demokrati, så skal vores egen organisation og forening selvfølgelig også afspejle demokratiske principper. Og det betyder, at vores ledelse, ansatte osv., de kan afsættes, styres øjeblikkeligt ved mistillid fra vores forening. Alle beslutninger skal altså lægges ud til afstemning eller afgøres ved konsensus. Demokratiske hilsner, Kenneth Bock, og tusind tak, fordi I gad at høre. Og nu kunne jeg godt tænke mig at høre jeres bud på, hvordan kommer vi videre, hvad kan vi gøre rent konkret. Men I må også gerne kommentere på, hvad jeg har sagt. Det har ligesom været mit udkast. Skal vi starte med at sige tak til Kenneths udmærkede oplæg? Tak for det, Kenneth. Klap. Skal vi ikke også lave en præsentationsrunde, inden vi går i gang med at sige, hvad det handler om, og hvad vi gerne vil, så bare lave sådan en